mig, jeg er sulten. Fremme, giv mig tjavler. Fremme, Mathias. Gå på vores YouTube, det der. Okay. Hey everybody. Hello vlog. And welcome to our YouTube channel again. Okay, den her video, den er optaget natten mellem den 20. og den 21. April 2026. Okay, vi skal snakke lidt lavt, fordi som vi har planlagt i sådan 2 uger nu. Silje, vil du give mig posen? Så det vi skal, det er, at vi har købt 150 balloner. Ej, Mathilde, du ikke gør det der. Så skal vi puste dem alle sammen op. Så sætter vi lægger dem ned i en sække. Sætter en alarm til klokken 4 a.m. Ja, 4 eller 3. Vi skal lige finde ud af det. 3. Og derfra, så skal vi bare fylde hele dagligstuen op med det. Vil du tage de der 3 balloner der, Mathilde? Ja. Vi har allerede pustet 3 balloner op. Vi kommer til at have sådan 4-10 poser ikke noget. Nå, hvor er den anden pose? Rigtig musik var så banger. Ja. Så alle de her balloner skal vi puste op. Ja. Okay, jeg tror vi starter bare. Det er sådan svært. I kan lige få lov at se, hvor mange balloner vi har. Her er det antallet af balloner, vi skal puste op. Det er det min hånd. Ja. Og der burde være 150. Og de skal hernede i. Ja, vi laver en time-lapse nu. Okay, nu har jeg lige set os puste en masse balloner op. Vi har pustet 4 sække balloner op. Og Merle har lige været her. Hun sikrer sig, at Friberg og Ida ikke kommer hen, fordi de er faktisk på værelset. Og hun sikrer sig, at de ikke kommer ind på vores værelse. Mathilde, hun har sat sig udenfor med en bibel, fordi ellers så kan hun ligesom sige, at vi ligger og sover eller noget. Mangler sygt mange. De her balloner. Må vi se, hvor lang tid det kommer til at tage yderligere. Klokken er 23:40. Hvor tid gik vi i gang? 19 cirka. 19? Nå, så vi kommer brugt 20 minutter. Vent, er det meget? Jeg troede, vi brugte en time eller sådan noget. Så galt. Power on. Hvad skal jeg? Men nu fortsætter vi. Okay, update. Vi mangler 4 balloner. Ja. Hos Mount Everest. Okay, vi har lavet så mange. Og der er flere der. Jeg tror, vi mangler sådan en halvdel. Friberg og Ida er lige gået fra værelset ved siden af, så nu har vi lidt mere frit spil, ikke? Jeg synes, de hedder camera time. Til mine loyal fans. Den person, der skriver, at jeg var flot, da jeg var bad i kommentarerne. Det var godt, det kommer op om 2 måneder. Men vi puster videre. Okay, vi er blevet færdige. Vi har alle mulige poser herover, og så har vi 4 poser herover, og så har vi en tommelfinger her, og en dreng fra Marseille her. 6, 7. Okay. Du var lige nu. Ja. Jeg var ikke på fod af. Okay, planen for nu, det er, at nu går vi i seng. Klokken er... Hvad er klokken? Kan du ikke... Hvad 10 minutter i? 50. Okay. Vi stopper klokken hvad? Vi kan jo lige så godt bare puste de op. Så gør det. Prøv så hvor lille af mine læber ser ud efter at puste de balloner. Wow. Det er sådan, i morgen så har vi bare sådan grønne læber. Hello Future Us, som ser den her video lige nu. Jeg håber, I har det godt. Hvem redigerer den her video? Jeg vil gerne redigere den. Det er sikkert sådan i morgen, Ja. som redigerer den her video. Skal få uploadet som 2 måneder. Hvad så, min kæreste? Jeg er en roadman. En roadman. Nå, piger. Skal vi smutte i seng? Godnat, vi ses klokken 3. Ja.
Jeg har brugt 23 minutter på at løbe frem og tilbage med store sække og sådan forsøg og være stille. Vel nogle gode. Ja. Og Det er sådan vel lækker. ja, virkelig. Altså sådan, det fylder fint op. Ja. Det er helt i orden. Ja. Det værste, vi var jo væk grav eller en grav. Jeg havde sat 2 alarmer, en klokken 3, og så en klokken 3:10. Og sådan, jeg havde bare lukket glemt, jeg havde den der klokken 3:10. Og så sådan, stiller jeg min iPad, fordi jeg skal lige filme nogle clips til at starte med, sådan, når vi går med poserne. Og så lige pludselig, så bimler den der alarm bare, og det er sådan, så sådan, klokken 3 om natten, så går der bare sådan en der alarm af, ude på pigegang, så alle kan høre det, okay, og vi kunne høre det helt ned i den anden ende. Og vi var sådan, jeg troede, det var en anden. Ja. Og så løber Ruth bare, og så er jeg sådan, Ruth, Hanna, du skal have din pose med. Så jeg var sådan, Ruth, du skal have din pose med, hvad laver du? Så står der bare en pose lige pludselig på gangen. Og så kommer hun sådan med iPad'en sådan, no. Og så kom den til at gøre det igen. Dit ansigt er alarmen. Jeg vidste automatisk, at det var os. Jeg var Hvem har sat den alarm? mig. Har vi med at sige, ja, vi løber, der var hele tiden, jeg synes, det var ved pigedøren, fordi den skulle ikke stå og åbne og lukke hele tiden. Det er ikke sikkert. Ja. Det var der ballonger over. Ja, og man kan godt se det. Ja, det er ikke sådan der, okay, der er 2 ballonger. Insert picture here. Ikke rundt sådan der. Okay, vi er enormt gode til at lave natterand. Ja. Altså sådan, vi er de bedste på deres skole. I'm sorry. Og ja. Vi har brugt 75 kroner på det her natterand. 25 kroner hver især. Let's go. Nå, skal vi kalde den? Bye. Over and out. Nighty night.